har haft Oso her det sidste stykke tid, og vi har valgt at gå lidt i dybden med marinebiolog, så nu vil vi ligesom finde ud af, hvordan man bliver marinebiolog, og hvorfor det ligesom er vigtigt, at vi stadig har dem her i dag. Et og to var vi på Martech i Frederikshavn. Der lærte vi om skibe og søfart. Vi havde undervisning i, hvordan et skib er bygget op, og lærte om de forskellige dele af skibet og deres funktion. Derudover var vi ude og bad i tørdragter, hvor fokus det var på sikkerhed til søs og korrekt udstyr. Besøget på Martech gav os et godt indblik i det maritime arbejde og i hvordan skibe fungerer i praksis. På dag 3 var vi på Himmerlands Erhvervsgymnasie, hvor vi startede ud med at få en opgave og en forklaring om en oliemaskine, og derefter udførte den, og efter pausen byggede vi en bro ud af metal på smedelinjen. 4 der startede vi med at være på en færge, som sejler mellem Himmerlands Kommune og Skive Kommune. Her fik vi et indblik i, hvordan færgen fungerer og hvad arbejdet ombord går ud på. Resten af dagen der var vi på et bådbyggeri, hvor vi ligesom så, hvordan de her både de bliver bygget. Okay. Nu har vi skåret blåmuslingen op, og her har vi den sproget, og resten af den er også i hver. Susan, og hun skal fortælle os, hvordan man bliver en marinebiolog. Men lige først, så skal vi lige høre, hvad en marinebiolog er. Okay, helt kort, så er en marinebiolog, det er ligesom en forsker, der studerer livet i havet og arbejder for at forstå og beskytte havets dyr, planter og økosystemet. Jeg er ved at gå på universitetet til at starte med. Jeg har gået på universitetet i Aarhus i de første 4 år af mit studie. På det tidspunkt, der var der ikke så mange kurser i marinebiologi i Aarhus, så jeg skulle finde et andet sted, hvis jeg ville specialisere mig i marinebiologi. Og der kunne man så vælge på det tidspunkt, om man ville tage til København, eller om man ville tage til Norge. Det var der mange, der gjorde. Men jeg valgte at tage til New Zealand, og det er derfra, jeg kender Gert, som jeg har snakket med. Så jeg har faktisk taget så jeg har læst i New Zealand, har jeg læst marinebiologi, og der har jeg så taget det, der hedder en postgraduate diploma i marinebiologi, som er et 1-årig overbygning på bachelor, man havde dengang. Og da jeg så blev færdig med den, så havde jeg så lavet en kandidatgrad i New Zealand, hvor jeg skrev et projekt dernede. Så det var sådan, at det gik for sig dengang. Du starter med at tage en gymnasial uddannelse. Nu vælger du så din studieretning, som kan være bioteknologi A, matematik A, kemi A og biologi A. Derefter tager du en bachelor på uni på f.eks. Københavns Universitet, hvor du dykker ned i biologi. Nu tager du f.eks. til Norge for at tage din kandidat på NTNU. Der arbejder jeg nu. Jeg er ansvarlig for forskningstogter på vores forskningsskib Dana, hvor jeg arrangerer og udfører togter rundt omkring i Norskehavet og i Skagerrak og Kattegat og hele vejen rundt omkring Danmark, hvor vi kigger på pelagiske fisk, så sild og makrel og blåfillinger og sådan nogle ting. Så det er det, jeg laver hos DTU Aqua. Marinebiologi er vigtig, fordi de hjælper os med at forstå havet og passe bedre på det. Havet giver os ild, mad og spiller en stor rolle for klimaet. Havet er i dag under pres, så det er vigtigt at lære børn om havet, så de kan beskytte naturen og sikre en god fremtid. Det har vi også snakket med en anden fra DTU. Okay, hvorfor er det vigtigt, at vi stadig bliver ved med ligesom at have nogen, der kan undersøge havene, og vi også lærer det videre til vores børn? Jamen, det er jo vigtigt, fordi at hvis man ikke ved noget om, hvad der foregår der, så ved man jo ikke, at man skal passe på det. Og i forhold til at sådan skulle have biologer og sådan noget, det er jo lidt, vi kan sådan gøre det mere tilgængeligt for den almene dansker og forstå det meget vigtige forskning, vi egentlig laver. Fordi det kan være meget svært, hvis det er, man tog en professor, der bare skulle direkte til folkeskoleelever, ikke sådan tænker over, hvordan det lige bliver formidlet, så kan det være rigtig svært at forstå, og så kan man være sådan, ja, man ved, at der måske er noget ude i vandet, men altså, det kan jo være lidt lige meget, hvis man ikke rigtig ved, hvad det er for noget, om det dør eller ej. Ja. Men hvis man ved, hvorfor
ligesom er derude, og hvad de kan gøre godt, og hvad de kan give os, så giver det også folk mere lyst til at skulle passe på det. Så det er derfor, det er vigtigt, at vi er der. Tusind tak. En marinebiolog arbejder med dyr og havet, og uddannelsen kræver meget interesse inden for biologi og havet og naturen. Marinebiologer er vigtige, fordi de hjælper med at passe på havet.